Jeg er nu optager vi fucking. Hej og velkommen til. I dag der spiller jeg Victor. Det er første gang jeg sådan rigtig prøver at lane med ham. Hold nu kæft. Det er første gang jeg sådan rigtig prøver at lane med ham. Jeg prøvede ham i nogle arm, så det var fucker sjovt. Så derfor tænkte jeg jeg skulle da prøve ham. Lasse han tager en lige sin jungle. Mike Villa Fonseca han spiller. Nå, Lasse forresten det er Provinces 94. Villa Fonseca han tager Darius top. Farve Kusen der han lige 100 support til Glowtards Israel. Fisse. Så er vi, hvad fanden min, wow, okay, mit, nej, okay. Sådan der, jamen okay, jeg kom så lige til at poppe min, clarity der, det var da dejligt. Ja, det var da fedt. What the fuck, okay, nu skal jeg lige se, hvad for noget, der sådan bliver foreslået. Victor! Det er vel bare noget, noget AB, okay. Sjov, vi er ude i. Glemte at lave en skuespil, der er ikke, hvem Esbjørn var. Skal jeg bare lige smage den, siger du? Præcis, det gør det, smager, ja. Jeg kan ikke huske, hvad jeg gør med. Hjælp mig med. Dem her er også blå og rød bagefter. Ja. Skal vi tage den hårdt? Ja, tage den hårdt. Der skal den smiteless på den der baby der. Så han har smiten til blå. Så er der bare Musa's show der. Hvad skete der lige der? Hvad fanden? Det lød kraftedeme sygt. Du. Annie build, siger du. Hvordan fanden er det nu, jeg gør det? Annie? Jeg gør fuld lag. Jamen det er det, men jeg kan ikke huske, hvordan fanden jeg plejer. Jeg plejer at bruge det der omtrent det samme som Oddworn, han lavede. Du skal bare have en masse boots, Brille, det virker. Oh. Jeg køber to boots, indtil jeg har fået. Ja. Welcome to the jungle. Gider helt godt. Står han bare. Mævler, vi sidder lige op, Tarn. Ja, det er ligesom at skrive til dig, en snævler. Snævler! Lad være! Lad være, snævler. Vi skal danse. Åh. Welcome. Det kan I ikke lige, hva'? Lund, Fagby, hvad laver du? Nå ja, det er så vi ude sådan noget Rabadons show og sådan noget pis der. Tog I den fra ham, eller hvad, drenge? Hvad fanden? Nej, jeg tog ikke noget. Kæft, hvor I var nogle fede kuser alle sammen. Det er helt altså, sygt. Mike han tog to af de der minions der. Det gjorde jeg fandme ikke, nej. Mike helt ærligt. Hvorfor har du så to minions? Giv ham en godt og grundigt hårdt pull der, drenge. Det har han brug for. Det var der ikke nogen, der så. Jeg ved ikke, om de så det. Jeg ser ingenting. Jeg er pisse. Oh, sorry, Lasse. Den røg lige ned. Nej, nej. Du brugte den der. Stop feeding. Ja, mig. Opis bøl. Det er selvfølgelig Ari, jeg spiller over for. Jeg hader fucking Ari. Det skal nok gå. Ja. Nok gå. Bare græde ud. Det er bare, når jeg spiller midt, så det er bare, det er bare Ari, jeg sådan mindst håber på at komme til at spille over for. Hun er bare sådan en stor kusse. Det er helt sødt. Så prøv lige at se mit ward, Glowtie. Hvad siger du, du ordner til mig? Kommer til mig. Det tog Riven. Det var ikke sådan så menet. Åh, oh, no. Det havde jeg også ikke, hvis jeg var gal. Gal. Skal vi tage Corgi? Jeg sidder lige og jeg kan lige have mit E først. Okay. Det er godt, jeg fik brugt min clarity så tidligt, for nu har jeg den faktisk igen om 5 sekunder. Jamen, det var planlagt. Det var, ja, 100%. Ja, vi er. Hvis vi bare lige ser, om den sad den rigtige tast. Fedt, Lasse. Kan du vente 3 sekunder? Okay, det kan du godt. Cool. Gå nu væk, ej, din kuse. Hvad laver du? Hun vil godt nok gerne have mig derovre. Jeg tror, deres jungler, han står eller sådan noget. Det er fint nok. Fuck, det var lort. Ja, det er fint nok, Lasse. Det var lort. Lasse. Lort på dos. Ja, det er. Det er sammen med et lort på dåse, ting vi kører her. Hvor køber man det henne? Der kan du købe på dåse. Ja, hvor? Ja, det ved jeg ikke, men på dåse. Nå, okay. Okay, hun går i sådan noget. Åh nej, du må ikke gå, åh nej. Godt for Aarby. Hun har ikke noget mana, Gå. Ja, jeg så heller ikke. Godt for Aarby, kom så. Go, bud. Nå, okay, så var der ikke mere spænding der. Slap af, nej. Åh, det er GG, det der er klogt sig. Ja. Og nu dør du nok også. Nej, jeg har heal! Jeg skal lige se, hvad der sker. Havde lige spænding til det sidste der. Oj, så tæt på, mand. So close, men alligevel lidt fra. Hold kæft, Mike. Undskyld. Hold kæft, Mike. Igen, undskyld. Og forresten, hvis I synes, Mike han lyder endnu mere homo, end han plejer, så er det fordi, han har fået en ny mikrofon. Lad være. Det er noget fucking bøssagt. Jeg har stadig ikke vundet mig til det. Lad være. Det er sådan tredje dag, det her. Lad se. Glowtie, er du kæft, eller hvad? Ja. Ja, og det vi holdt, Mike.
Undskyld. Lad være. Undskyld, Anna, luk med. Lad være med at råbe af mig, jeg bliver skuldt. Women, nej, nu er jeg død. Har de hund, John? Jeg har ikke set den nu. Han er den nu. Han er hernede. Brian. Lad nu være, du så klam, når du gør det der. Ligesom Oscar, når han sidder og ulægger på mikken der. Så mikspammer I bare. SS midt. Yes. Okay. SS top. Og SS top. Han er tilbage. Han er tilbage. Eller hende. Eller den. Whatever. Ej fuck, så fuckede jeg fuldstændig op i min last hits her. Ej fuck. Hold nu kæft. Fuck, vi virkelig hader dig for evigt. Lad være, Fobby. Yeah, I ja, i ja, jo. That's just my bad sense of humor that's of coming humor. Ram. Yeah. Of humor. Of humor. Det er GG. GG, Fobby. Easy! Wow, det er rigtigt, det var så fucking sjovt. Hun er tilbage, hun har været hjemme. Fucking så, hvad laver hun? Det er bare GG Easy. Navnet er Nick, du kender mig. Han der Brad Pitt, han ligner mig. Han ligner dig ikke. Han ligner mig her meget, hvad laver du? Nej, han gør ikke. Du siger sådan noget til mig, fanden? Det gør han, Brian. Hvad fanden? Det gør han ikke. Mike? Undskyld, det gør han. Det gør han, undskyld. Det var godt. Is it stop? Så nederen du er. Hvordan fanden er nu? Hvordan er jeg får den der, det kan jeg aldrig huske. Mana, det der. Åh, det er dem der. Is this top? Is this top? Ved du ikke, hvad de hedder, Brian? Nej, jeg kan ikke huske, hvad de der bitches der, de hedder. Jeg er jo pissefuld, skal du lige huske på. Han er pissefuld. Okay. Jeg skal have nogle words også. Det må man altså ikke være, Brian. Jeg kommer til at trykke køb 3. Ui! Død din tissemand, nej! Hvad sker der top? Åh, det er også Riven, du er overfor. Riven er bare nederen. Oh. Er bare møg. Hvad sker der lige for Corgis farm? Prøv lige at se, Klota. Hvad er god? 6. Fuck, han er sød. Wow! Det er sandt, ikke, Harry? Han er gis. Esse Smidt. Nej, nej, hun er. Jeg tror, han hygger sig. Du kender hende. Nu kommer han efter det. Han har 7 minions nu. Nå, nu har han 8. Fuck. Nå, så finder man død nu. Gå nu væk, ej. Nej, mig og Blutra, jeg var syge. Ja, så man kan ikke kende det. Hold nu kæft, Mike. Gjør det. Så sød får vi. Bare for min skyld. Nej. Navnet er Nick. Du kender mig. Jeg har fuldstændig glemt, hvordan man spiller LOL. LOL, Brian. LOL, Les. Fuck mig. Det var sådan en gærlig lang tid, som jeg spillede. Stop, han snarer ham. Nå, er det... Ej, nu bruger jeg det kraftedeme igen. LOL, nu fordi jeg ikke kigger ned på min tastatur. Det så jeg det der. LOL, fuck, hvor er det fail, man. Fuck, du GG, Brian, du. Ja, slag, nøj, jeg er ikke død endnu, okay? Jeg skal stop. Råd på, vi sætter lige den der John der, så gør vi sådan der, æd den lige så. Simle flash, er du også spawn? Nej, det kan jeg aldrig finde på. Hey, prøv lige den der, din fede kuse, hvad laver du? Brian har jo ikke flash. Die for us. Na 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 na. Ah, gik hjul det der. Ja. Så går vi lige lidt mere offensivt til værks her. Ikke lige det her. Okay. Jeg bliver arg nu, jeg gør. Kan du mærke det? Arh, vent, du skal ikke, jeg mærke, du skal ikke blive arg. Rul nu. Okay, I kommer, Der er blubber til dig her lige om et. Er der det? Ej, det lyder dejligt. Det er der. Okay. Bare gå deroppe af nu. Jamen, jeg skal lige den der flamme minion væk. Du skal ikke, du... Nej, Brian! Lad være! Jeg nå, så kommer de der bare lige. Du må godt komme og gange top bagefter, Lasse. Det kunne være dejligt. Mange tak. Det var så godt. Kommer du top, Lasse? Jeg makser bare med laser, Esse Smidt. Jeg skal bare lige have ult. Au. Lille tror hun er stærk. Tegn. Bum. Så kører vi, Lasse. Så er vi i gang. Så kører vi lige så. Dø, kælling, man. Dø. Sådan, yes, man. Osman. Osman. Osman John. Nej, Osman. Jeppe og Osman, ikke? Øj, lækker ult, den der. De er seje. De må seje. Ha! Tag de alle de mine. Tilbage, Knutzer. Se spot. Yep. Ej, som jeg ser den der skærer der. Indies. Indiana. Sønne noget, der gror. På jord. Hvad? Hvad er den farve? Farve spiser jord.
natten. Er der SS nogen steder, fordi jeg står ja, lige... Ja, top. SS, stop. Undskyld. Undskyld. Han er bare GG. Jeg vil lige få lov til at stå der. Nå ja, hun er... Ja. Øj! Det var ikke rart, hva'? Det gjorde ondt. Det... Det gør han ikke lige. Du slog lige en streg, hva', Brian? Du kender ham. Du kender ham. Ham der Brad Pitt. Han spiser jord. Lol, Fabi. Nu er død. Selvfølgelig gør han det. Så dør der lidt af, men jeg er bare... Hvad fanden? Nej, nej, nej! Dø! Du kender ham. Dø! Yes! Ja! Og lige ud og sætte award glow, så. Så det? Så det? Gør det bare. Ej, jeg troede lige, hun ville løbe derovre, sagde den så. Ej, så en ikke engang. Så står der også en snemand i. Snemand, ild og jord. Sønne alt, der gror. Yeah. Jeg kommer ind i midten, Brian. Jeg ligger næsten på farm, siger det bare. Ja. Hun fik mig sgu den fede kusse der. Ja okay, jeg stod også. Jeg sad og koncentreret med at prøve at flytte min lortesky. Jamen det er bare... Og så finder jeg bare Nunu her. Åh, det er GG. Ja, du ligger altså meget godt der. Du ligger meget godt der. Hvad snakker du om? Den ser meget sød ud, når han sover, faktisk sådan... Hvad fanden er den hedder, den der Rod of Ages, er det ikke den nummer? Jo, det er det. Oh. Den vil jeg også have. Jeg skal have det hele. Jamen, det er sådan cirka det, som jeg har set Oddworn, han plejer sådan nogenlunde at købe til Annie, nemlig. Nice. Jungle. Ja. Nej, jeg har set ham, lave en Annie i midten, ting nemlig. En Annie? Ja. Oh. Jeg sad sådan noget livestream med ham, hvor han, var sådan hygget, du ved. Der så han lige en anden. Annie tror på os to. Annie tror på dig og mig. Vi tror på os to. Sorry. Undskyld. Vi er med til at tage down. Cool story, bro. SS Smith. Gå væk! Og de har faktisk en pink ward, have han. Ja. Ja, jeg køber det. Den er gået ud. Den er gået ud. Sikkert nok. Tag den lige. Han der, du kender ham. Brad Pitt! Vi er fucked up, Brian Moose. Ja. Du skal ikke kalde mig Brian Moose. Jeg bliver sur. Hey, Joe! Okay, undskyld. Så seriøst. Kom her, din kusse. Kom her. Så kom da her. Hvis du gerne vil lege, så lad os lege. Så kom da. Øj! Den gør nas på hende. Nej, den er ikke rar. Den er ikke rar. Jeg kan mærke det. Corgi har stadig kun en. Sådan der, man. Yes, man. Den hvor mange minions har han, siger du? 22. Ja, 22. Wow. Ja, det gik ikke, Corgi. What the fuck? Nå, jeg har 66. Er det troll team? Eller, nej, det er det ikke. Han spiller, altså, hvordan spiller han sådan? Stop watching spells. Ja, han spiller rigtig dårligt. Åh, oh, okay. Hvad fanden? Er det fordi farverkusten, han er så lavet? Ja, det var. Ja, det tror jeg, det er derfor. Grib. Ej, pis. Wow, så hopper jeg bare ud i os. Mathia her. Hvad er det, de laver? Jeg ved ikke. Åh, hvad fanden? Vi er halvt oppe. Vi tror, du var med, Brian. Jamen, jeg sad bare og kiggede, fordi jeg troede lige, du havde styr på det. Men der kommer også en eje. Jeg kommer ind nu, når jeg hjælper dig. Det er der Marci Idi, der brænder sig. Marci Idi er fucking lort. Altså, vi ikke. Så dør han lige der. Åh! Hun er der! Fokus, bum! Fokus, vil jeg... Hun er der! Det var GG, det der så det. Ja, det var flot. Jeg er dygtig. Jeg kan godt lide det. Mhm. Det var meget autentisk. Ja, du vel. Kom med det, Blake. Du skal ikke hjælpe mig med at skyde, skal jeg ikke? Sådan der, så fik du også lige noget mana bane. Tak, tak. Wow. Skal vi tage en? Ja. Au, så lad os være. Nej, mor. Og jeg har ikke ulti, det har jeg først nu. Vandet. Ja. Nu når flere penge end Corki. Ja. Lol. Aaaaaah! Brian, hvor meget guld har du? Hvor meget har du, Mike? Jamen, jeg spørger dig først. Jamen, nu spørger jeg dig. Jamen, jeg har lidt mere end dig, uanset hvad, så hvor meget har du? Så klar, hvad? Lasse, hvor meget guld har du? Jeg er lige derinde og køb din kø. Jamen, jeg er stadig lidt mere end dig. Din kø? Ja, og hvis du kun har lidt mere end mig, så er der kraft med lidt, for jeg kun 100. Nå, så har jeg meget mere end dig. Nej, det sagde jeg lidt mere. Ja, du sagde... Lalalalalala! Slip! Det tæller ikke.
Hvor meget guld har du? Jeg har lige også lige været nede og købe for helvede din kusse. Så jeg får den næste blå også. Der er 3 i midt. Var Lasse baby? Lasse baby, må jeg få den næste blå også? Jeg tager lige Charlotte herop. Inden de går ind og tager den, siger det bare. Jeg går ind og tager den. G0 siger du bare. GG easy. De tager ikke min blå. Det gør jeg. Lige der. Wow, okay. Der var SS der. Okay, det var min egen. Den er væk. Okay. De havde taget den, de fede kusser, hvad fanden? Han havde taget den fede kusser. Kusser. De var der nu. Gøbhans. Ja, det er nemlig en gøbhans, det der. Hvis jeg nogensinde har set en gøbhans, så er det sådan, der er sådan. Ja, det er sådan, den foregår. Vil du være med? Ah, man. Gå nu væk, din kusse! Kom så, Brian. Yes, kom så. Ulti. Har lige brugt ulti, mand. Det er derfor, jeg fik skrevet dem så meget ned. Oh. Kunne du altså godt lige gjort lidt bedre, Brian? Puha. Jeg er så skuffet. Hvor fanden dårligt der var det der. Nej. Det der. Ikke godt nok. Hvorfor du kork her? It's not provinces approved. Arh. Det er... nu. Er det færdeligt ikke? Oi. Det er godt ramt, det der. Har jeg ramt den? Er det det? Åh, jeg fik hende. Jeg fik skæret ned. Fuck, var hun syg, mand. Jeg hader Ari. Hun er bare den største kusser i EU. Det er helt hjernet, det der. For satan, hvor jeg hader hende. Ej, men prøv at nogle gange, ikke også? Så sidder jeg bare og spekulerer på, hvordan det kan være, at jeg hader hende så meget, ikke? Men så tænker jeg, at nå ja, det er derfor. Fordi hun er en kusse. Mm. Stor, fed, beskidt behåret, fanden. Så er det en på en 60-årig gammel kælling, der er blevet fået gigt i fingrene og sådan noget. Så man kan huske, så man kan daske. Husk, hun har glemt at vask. Lange sorte hår ned og hendes lår. Ej, drenge, I er fandme ulækre, ja? Hvorfor sidder I og siger sådan noget? Ej, du starter. Ej, det gjorde jeg overhovedet ikke. Rian. Det kan ikke passe, det der. Jeg siger det uden P. Faktisk. Ja, den her gang sagde du faktisk mit navn rigtigt. Det var flot, Mike. Det kan godt være stolt af. Ja, det er ikke. Nu har jeg stoppet at penge en kort. Det er gode odds. Mike, den er jo begyndt at kalde mig Prian. Nej, jeg kalder dig Prian. Når vi spiller her om aftenen, og han bliver ivrig, så kommer den. Prian! Jamen Prian, det er bare fordi... Det er bare fordi, jeg er den største fan. Er du kæft? Det kan være, det passer, Brian, men alligevel er der ikke... Nej, jeg kom den der. Nej, så er det lidt. Navnet er Prian, du kender ham. Jeg prøver at hjælpe toppen, drenge. Hurtigt. Hallo. Top. Der er 4. Ja, så var du jo... Er du ikke Darius, eller hvad? Jo, jeg tager dem, undskyld. Er der 4? Der er 2, okay. Det er det samme. Ja, det er cirka 4. Er det en af, kan hive en blå til mig? Jeg kan godt bruge dig hjælp her, drenge, stadig. Selvom den ikke er der. Ja, det er det godt. Nå, det er det ikke. Prøv, jeg vil så gerne lige holde øje med, hvornår den kommer igen. Og der. Så kan Lasse også bruge den til. Ja, så er det, jeg fik en ud af 2. Oj. Lalalalalala. Lalalalala. Skål. Skål. Ej, jeg døde. Undskyld for feeding, drenge. Undskyld. Ja, helt ærlig. Undskyld. Fem lige fix. Ja, du fire, vi finder med det med det der. Hjælp! Lol. Kom så der, ja. Ultila, ja. Sådan der. Kører I filmer, ja, bap. Hvem kommer? Ja, SS, undskyld. Ikke Riven. Løb, Brian, løb. Og Riven, hun er virkelig dårlig, hun er ikke særlig stærk. Du skal ikke bare ikke gå mod hende alene, Brian, det er en numme dag. Sådan der. Åh, det er godt lavet, det. Lasse, kom om ud. Lalalalala. Så er der en ulti, Lasse. Ulti. Ja. Wow, hvorfor røg hun den vej? Det ved jeg ikke. Du kan jo ikke sige. Åh, det er ikke godt, det der. Det er godt. Få den kun. Åh, kom så. Ah, bare lige har den der. Ja. Så er den der. Kan du stunne den? Så kommer jeg. Så kommer Yi. Lad mig få den. Nej, så tager du den. Hvad fanden? Jeg troede, I ville være død. På se, Lasse. Jeg skulle ikke være død, men jeg er lige sind. Kammerat. Undskyld. Det var bare væk, hvis jeg var død. Det er bare Kjeldsjukyr, det er ikke noget, der hedder Kjeldsjukyr, det er Kjeldsjukyr, okay? Ja. Kjeldsjukyr, yeah, du er bare bedst spiller EU. Ja, det er jo Kjeldsjukyr til at starte med. Ja. Det er jo Kjeldsjukyr, Kjeldsjukyr. Se der, prøv at se. Selv det fucking andet hold, de skrev, nice KS, Darius. Ja, Brian. Det er okay. Ja. Yeah. All good. Kick his ass for this.
Åh, oh, hvad fanden, så trykker jeg escape i stedet på benet, det er flot. Ian. Nå, lad os så lige se, hvad der sker. Lad os se, han løber rundt her. Heroppe har vi en Ezreal i form af en Glowtart. Vi har en frygtelig masse røde hernede på midten. Åh, hjælp mig! Hvor Mike han står. Temmelig udsat, som ja, man der, siger. Ja, der er tre, jeg kan godt få lidt hjælp. Jamen, jeg skal lige se, hvad jeg skal købe. Det der sker nu, det er, ja. Når man killstiller, så er Brian langsom til at købe ind, skal du lige vide, ikke? Ja, altså. Brian, det er fordi, det var bare secure. Skal have sådan en ja, jeg tror også bare, jeg skal gå tilbage og købe ind. Nej, Lasse! Jeg skal have den der. Lasse! Nu! Hvorfor siger han dit navn hele tiden, Lasse? Ah, nej. Åh, Lasse. Kus. Lasse, jeg tror sgu, han dør. Så kommer jeg ind og... Du er ikke game ude, det der. Lasse, for helvede, din fede nu. Jeg havde fucking 2000, man. Jeg skulle ikke stå der hele dagen. Jeg havde stadig lidt mere end dig. Vel da. Kæld stil. Nej. Oh, jeg fik kældet. Okay, jamen det var så nok det korteste spil, jeg har haft på min kanal ever, tror jeg. Ja, det er mig. Tak fordi I gad at se med, folkens. Brian from Denmark signing off. Peace.